Hvad sker der? Jeg har lavet min første vlog. Jeg har været til frisøren, og jeg tænkte, jeg skulle tage med en tur. Det er fucking vildt. Jeg er faktisk rigtig glad for det, men prøv at se, hvordan det gik her. Så du bare på spejlet, sådan der, hold ud, ikke? Det kunne egentlig være meget sjovt. Det var meget sjovt. Skal du prøve sådan noget? Så kan du få samme farve. Ja, begge steder. Ja, begge steder, ja. Det kunne være pisse hyggeligt. Ja, for vi plejer med håret der. Ja, det plejer vi også. Det skal vi nemlig. Ja. Jeg er fucking nervøs. Det kan jeg godt forstå. Men det er noget, jeg har vildt lang tid. Gør vi det sgu? Nu er der ingen vej tilbage. Ellers så får du bare en blond plet i nakken. Ja. Det er også meget fedt. Altså, du har jeg lige et spørgsmål så, ikke? Ja. De brune vokser jo ret hurtigt, ikke? Ja. Så det vil sige, så er du blond på toppen, og så, er det sådan, så får du sådan en munkekrans. Det skal fades. Fucking munkekrans. Det er bare det nede, der skal bare... Fucking munkekrans. Altså, jeg synes bare, vi skulle lade den sidde sådan der. Du behøver ikke at farve mere. Nej! Man kan jo sige, så er jeg klar til moskeen. Ja. Jeg behøver ikke se noget på. Kan du skal rigtig sådan lige jødehat? Ja, en jødehat, ja. Lige en jødehat, mand. Ja. Kæft, mand. Altså, Så er du klar til Hanukkah? folk skal ikke komme og sige, at vi ikke er fucking multikulturelle her. Nej. Nej, jeg skal ikke sige. Det er for vildt, det her. Men jeg snakker med en del, altså vi er faktisk mange, jeg er også tusse i hovedbunden til dem, der ikke ved det, ikke? Og vi er sådan alle sammen ret enige om, det vil nok formentlig pleje min tusse. Hvor er nogle hjerneceller på den? Hvad for noget? Hvad for nogle hjerneceller? Det er så spændende. Altså mit værste mareridt, og helt sikkert en grund til, at du kan komme virkelig galt af sted, det er hvis mit hår bliver pissegult. Ja, det kan jeg også stå. Der vil jeg skulle sige, der vil... Påsken er over, jo. Ja. Der vil kyllingen fra mig altså gå amok. Skal vi gøre det bare sådan lidt granny grey? Granny Grey, det er fedt. Nej, det er fedt. Eller sølv, eller platin. Ja. Ved af det? Ja. Men vil du så først arbejde, og så smide en farve eller en toning? Eller det gør man, ja. Efterfølgende. Ja, til dem, der ikke ved det, var jeg jo faktisk frisør før. Jo. Wow. Hold ud. Godt, man har kappe på. Jeg var jo faktisk frisør før i tiden. Ja. Jeg synes faktisk, du skulle gå med den der måde, der håret er sat på nu. Ja, Det kunne du godt. det kunne jeg sagtens. Og jeg vil helt sikkert rocke det. Det tror jeg. Og så kan han smøre det ligesom smør lurpak eller noget på din bolle. Uha. Du ligner også rundt om robrødet. Hvad sagde du der? Det bliver godt, det her. Hvor lang tid skal det sidde i? 40 minutter. Nå. Ja, så vi skal både ned og ryge og gå en tur i centret og Så skal du lige have en pose over hovedet samtidig. en pause. Lige have en pause over hovedet. Pose over. Så er det altså slikhår for alle pengene. Ja, det er fedt. Slikhår. Det er da også noget YouTube med. Ja, De sejer de. Jo. Er det ikke dem, du har lavet noget med? Det var lige præcis. Du er lige skål. Drengene fra Aarhus. Ja. Det er altså praktisk med den der. Det er fucking praktisk. Det var nemmere at sætte dit hår nu. Gør det? Efter du plejede. Ja, Gør det? det gør det. Bare helt tilbage med det? Det er faktisk, fordi det stivner lidt af. Nej. Nu tager det fart. Altid blegt, så. Har det blegt? Arr, kan du ikke se, jeg ligner en pirat? Skal vi lave en klap for øjet til? Du kan få en klap for øjet, mand. Hold ud. Er du ved at være færdig? Det sviger. Hvor du har hår tilbage, når vi tager det af. Det ligner bare det den her, der er tusse, mine kender. Det ligner en bøssepirat, jo. En meget forfængelig pirat. Den er meget forfængelig pirat. Jarn. Kaptajn Fantastic. Jarn. Skrid med. Det ligner en bøsse. Er du klar til at se det? Ja. Det er spændende. Færdig nu. Skal jo lige... Hvor er vi henne i processen nu, Mr. Garcia? Skal vi se, hvor... Om det er en, der pisser dig i året. Det er helt vildt. Eller gult lidt, faktisk. Skal vi lige se det? Der skal en toning over, så vi klarer den.
Så nu kan vi selv bestemme, hvad farve det skal være. Det skal være babyblå. Jeg synes eller babyblå. pink. Det ser sindssygt godt ud. Jeg har ønsket mig det her hår i lang tid faktisk. Altså det her nu, så bliver nu, hvor det bare sidder sådan her, sådan en eller anden, der er med i Scary Movie, den første. Den 90, ikke? Jo, det er 90. Ja, det er det. Det er også det nu. Er det? Ja. Det er det nye. Så, lad os gå over vest. Men han står helt efter. Ja, det er Der er altså virkelig noget 90'er boyband over dig. Ja, jeg ligner en af... hvad hedder han? Justin Timberlake, da han var i en sink. Ja. Han havde sgu da også hvidt hår der, havde han ikke? Jo, han havde det der. Ej, der var også lidt gul og krøller. Der krøller engang. Det er bare pænt. Åh ja. Jamen, det er alle de rigtige. Fight Club. Ja, lige præcis. For helvede. Se en tatovering her. Ja. Kan man se det her? Ja. Nu kan man se den. De blegede væk næsten. Hold da kæft. Så kan vi starte på. Hold jeres kæft. Hvordan ser det ud? Det ser godt Lyst. ud, mand. Lyst. Albino lyst. Lækker. Ej, det er Koldt, sådan. så fedt. Så nu går du lige fra at være 27 til at være 53 eller sådan noget? Ja. Nej, jeg går faktisk nok til at være 16-17 i USA. Men det er altså fedt, det er. Det er lige mig. Og jeg har det jo sådan, jeg har det jo ikke nederen over, at der kommer udvoksning, for eksempel. Ah, det bliver mørkt i bunden, det ser det synes federe jeg ud. bare ser fedt. Ja, det ser fedt ud. Har du nogensinde haft lyst hår? Ja, min mor har været frisør. Er du klar over, hvordan jeg har været frisørskanin? Altså, jeg var mobbeoffer nummer 1, hver gang de fik noget nyt dernede i den salon. Det var Crazy Colors. Ja. Men der var også noget, altså jeg var også altid på beatet, ikke? Jeg var den første overhovedet, der havde hane i kampen. Det var dengang, David Beckham havde fået den lavet. Hvad så, vil mit hår være smadret? Skal jeg have et eller andet specielt? Nej, jeg synes ikke, det er så smadret faktisk, som jeg troede, det ville være. Nej. Det er også, fordi du har et groft hår. Det er tykt hår. Farmands hår, ikke? Tykt hår. Ja. TJ's hår, det er jo nærmest ligesom sådan noget frodigt græs. Det, hvor Chris det er mere sådan noget tørt, du ved, dem der man ser i westernfilm. De der bolde, der løber hen over prærien. En vindhæks. Ja, lige sidst. Ja, og så hvor mit det er sådan det der tykke, altså, det ligner nærmest purløg, ikke? Jeg er også på en mark, ikke? Det er for vildt det her. Jeg er sindssygt glad. Jeg har også spurgt dig, hvor lang tid jeg har spurgt dig. Jeg spurgte et stykke tid, jeg tror, en måned faktisk. Men det er min egen skyld, ikke? At det har taget så lang tid. Fordi at du sagde, at det skulle være længere, ikke? Og jeg havde lige valgt at få det kortere. Så jeg er med på det min egen skyld, men jeg eddermame kunne glæde mig en måned til det her. Jeg har tænkt på det et halvt år cirka. Åh! Ja, det er der. Se det. Silver Fox. Det er nærmest som om alle følgerne får en unboxing uden mig. Silver Fox. Er det fedt, bro? Er det så bare en toning? Det er en toning, der er kommet over nu. Jeg troede, det skulle sidde længere tid. Nej, det skal bare lige sidde og se nu. Er det fordi håret er så åbent efter en afbrænding? Ja, så suger det bare til sig. Ja. Hvad nu? Hvad er der? Ikke noget? Det er blevet lidt af, hva'? Hvad? Giv mig en telefon, så jeg kan se. Det har vi ikke tid til lige nu. Du har fået taget billede, ikke? Jo. Wow. Ja, lidt. Silver shampoo. Hej ho, Silver. Plejer du at tørre dit hår, og så kommer du voks i det ud? Det skal være helt tørt. Skal okay. Ja. Så den anden side. Face.
Du er mere forfængelig end de fleste piger. Mm. Nu er du. Nu er vi klar. Åh, det er fedt! Fuck, det er fedt, mand. Er du galt, det er blære? Nej, hvor sygt. Ej, det er helt glad. Ja, det ser vildt ud. Fuck, det er fedt. Fuck, den hovedbundet smadrer. Ej, hvor vildt. Fuck, det ser blæret ud, mand. Nu skal det lige klippes til. Så skal jeg have mit nye tøj på. Fordi det har jeg fortjent. Og sådan det. Den der. Hold ud. Mhm. Står du? Så fedt. Er du glad? Ja. Er du glad? Hold ud. Yes. Tak for året. Det er sgu godt ud af. Jeg er også godt tilfreds. Jeg er også godt tilfreds. Er det ikke det? Så er det blevet koldt, som jeg vil have. Det er helt... Der er altså damer, der vil dø for at få den her kølige platin i håret her. Så mangler jeg bare at få platinbisser, du. Hvad mangler du? Platinbisser. Hernede. Platin, forstår du? Bare for sjov. Kom, vi går ind til damerne og spørger, de så mig med sådan. Gør det spørg. Gør det spørg. Snapchat og Instagram. Facebook, Snapchat og Instagram. Så er den solgt. Vi ses. Og Instagram. Ej, nu lige noget.